Thank you.
Vi har lige løbet den ring over herfra. Det er vi op til derfra. Jamen, jeg tror, det går. Vi er også der 400 fod ude nu. Vi skal have tømt noget mere grej. Det skal op det hele, ja. Prøv at se derude her. Du kan se, at du springer igen. Kig derud. Prøv at se, at du er vandet derude. Vi skal have tømt det herovre. Ej, fedt, hvor den store den er, man. Der. Ui, så er den. Bruger vi til tidbilen, kom. Vi er langt bagud nu. Nu er vi ude på 800 fod, kom. Men jeg tager næsten ud af, ikke fra jer af. Vi skal have den nok ud. Gerne have bilen stadig sådan ned bag bare lad. Og bremsen i, der løber du i. Det går ikke. Mange tak, det virker. Vi har thank you.
Han har først gået rundt i benene. Og så fik vi rundt også, det. Nej, den er stor. Hvis den er lige så fred, så valgte jeg andet skæld. Så siger jeg ikke noget. Den er lang. Den er langt over. Den er for oplevet. Lad os åbne, den er 120. Det værste det er bare, at jeg har sol i øjnene. Sjøtbil er kaldt op, og jeg har ikke set en fisk. Det er helt galt med det her, eller hvad? Fuldstændig. Jeg fik lige faktisk rundt om den der, den her. Den har været, at den skal bare skal rulle frem, men det er ikke det. Så lige den der ind. Jeg ved ikke, hvad du kan.
den der vej. Ja, Freja er Vandenbo. Ja, altså, er det klar så? Kan det betale sig at gå ned til ubåden, eller skal vi blive her? Hvad er det nu? Vi snakker rigtig frækt om at hive kræerne for at fise ud på Davids Bank. Sådan, sku! Yes! Så, så